Fordi det, der sker nu, det er ufatteligt nyt. Det er nyheder, som ikke er til at fatte. Og derfor så er vi i det spirituelle hjørne her, hvor det her program, eller det her indslag, som har debut i aften. Og jeg nævnte jo kort i starten, at du er hesteavler. Det hedder vel egentlig, at du er stutterieejer, hedder det ikke? Ja, det kan man godt kalde det. Ja. Går du nogensinde og taler med hestene? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har jo en klar tro på, at heste er meget, meget telepatisk dyr. Men jeg taler ikke på med ord. Nej. Hvad med, at du har katte gående rundt også på gården? Ja, dem taler jeg ikke så meget med. Nej. Hvis du kunne tale med hesten, og det du siger, de her telepatiske evner, eller dyr, ja. Nogle dyr har det. Hvad tror du så dyrene vil sige, hvis du... Nå, hvordan går det? Vil de kunne svare igen, tror du? Ja, det tror jeg. De vil da nok sige, den skjort plejer du da ikke at have på. Eller helt andet. Meget nede på jorden, kan man sige. Ja. Jeg vil godt vise dig noget i ufatteligt nyt. For der er nemlig nogen, der kan høre dyrenes svar derude. Vi skal til TV2 Øst, det er dem, der sender fra Vordingborg. Og de havde i går aftes mødt klaverjant Pia Stens Nielsen. Nu skal vi besøge en klaverjant inden for dyrenes verden. Kom så. Pia Stens Nielsen fra Jystrup påstår, at hun kan kommunikere med dyrene. Så er det som om, jeg sådan hører en indre stemme i mig selv, sådan et svar tilbage. Ikke? Og i dag kiggede overboen ned for at få hjælp til at forstå sin kat. Du har jo bedt om en klaverjance på din kat. Kattebatte. Hvad hedder den? Kattebatte. Det er også... Hvor heldig er man lige, at et kat... Overboen har en kat. Ja. To, den hedder Kattebatte. Ja. Det er kraftigt, ikke ofte, det sker der, ikke? Nej. Men Niels, du kan lige prøve at se det billede her af Kattebatte. Hvis det nu var, at vi går ud fra, det kan jeg sige, at den dejlige, eller den kære Pia Stens Nielsen, hun taler om et øjeblik, og får svar fra Kattebatte. Det er spændende. Når du ser på Kattebatte her, hvad tror du, Kattebatte mangler? Hvad tror du, hvis Kattebatte har nogle issues med sin ejer? Hvad kunne det være? Ja, men det kunne være mange ting. Altså et eller andet. Jeg tror, den mangler noget, den kan rykke i stykker. Du kan sige, der er ikke noget. Nej, det er faktisk rigtigt. Jeg kan sige bare for den lille ledetråd, det er ikke en quiz som sådan, men du kan ikke vinde noget. Men specifikt så er der noget, som Kattebatte, eller missen får for lidt af, kan jeg sige. Det er ikke sex, vel? Det ved jeg ikke. Nej, det er vi ikke helt derhen af, men... Kærlighed. Ja, du er på rette spor. Lige præcis. Lad os prøve at se, hvad det var, at Kattebatte havde på hjertet i går på TV2 Øst. Hun vil ønske, at I vil klø hende lidt mere bag ørerne. Som lige nusses lidt bag ørerne. Det tror jeg var meget præcis ramt. Det er et overraskende svar, udenbart ja, en kat giver. Ja. Den beder ikke om mere... Jeg ved det ikke. Det er sgu overraskende nok, at Kattebatte godt vil nusses lidt mere bag ørerne. Men der er jo også folk, der taler med heste. Jeg kender flere. Der taler med heste, og jeg er meget, meget skeptisk overfor det. Hvorfor dog? Jamen, jeg ved, nu får jeg en uven, når jeg ser dem. Det er der ikke nok at ved. For eksempel en hest, der ikke trives så godt. Hvad hedder hesten? Det er ligegyldigt. Det er ligegyldigt. Ja. Og så siger den, når du nu kan tale med hest, hvorfor spørger du den ikke så, hvad den fejler? Det har hun også gjort, men den nægter at snakke om det. Jeg vil bare ikke snakke om sygdom. Og jeg ved godt, nu hader du mig, men der er ikke noget at gøre ved det. Nej, men prøv at det er ren kærlighed, og det sådan er det jo.